For helvede, mand. Mange gange har jeg sagt til dig, at du skal køre ind over derovre i den næste kombination. Det er jo fuldstændig vanvittigt, det du render og laver. Stop. Det her det er i hvert fald ikke måden at få dit barn til at køre stærkere på. Det her det er typiske tegn på, at det er forældreambitioner. Og det er faktisk lige meget, om det er hobby, eller det er, når man kører ud på internationale baner. Det, der er vigtigt for vores børn, det er, at de har det sjovt, de hygger sig, og de lærer noget hele tiden. Og det gør de ved, at vi er positive. Vi kigger på de gode ting, og vi har det en fest, er jeg lige ved at sige herude. Og hvis du gerne vil vide lidt mere om det, så kommer der 3 gode råd til dig her. En måde at evaluere sammen med sit barn, det er at bruge feedback-burgeren. Det vil sige, at man starter med at være konstruktiv på en positiv måde. Man starter med noget, man kan se, at barnet har gjort, som man har været inde og tale om. Det var godt, du bremsede ved det her punkt, som vi talte om sidste gang, for eksempel. Så bagefter, så bliver man lidt mere kritisk og går ind og arbejder med det, som man kan se ikke fungerede. Så man siger, sidste gang, der kunne du altså godt komme ud til kanten her. Det gør du ikke nu. Nu ligger du midt på banen. Så er man mere kritisk på, hvad er det for et emne, vi har fat i. Og så derefter, så roser og anerkender vi lige igen og siger, næste gang du skal ud og køre, så gør det, du var rigtig god til. Bliv ved med at gøre det. Det er i hvert fald lige et eksempel på, hvordan vi kan bruge feedback-burgeren. I motorsporten siger man tit, der skal bare køres omgang. Men du skal have noget ud af de omgange, du kører. Og her kommer der 3 øvelser til de omgange, der skal køres. Øvelse 1, det er at køre linjer og være præcis på det, man gør, så man kan køre præcis den samme linje hver gang. Arbejde med referencepunkter. Hvornår styrer man ind? Hvor bremser man henne? Hvor giver man gas, så man har nogle punkter at køre efter? Det kan være øvelse 1. Øvelse 2, brug omdrejningstælleren. Gør det, når køren kommer ud til exit-køben. Så kan man lige kigge på omdrejningstælleren og se, hvor mange omdrejninger kører motoren. Det gør, at barnet begynder at reflektere over kommunikation og sige, meld tilbage, jeg kørte med så mange omdrejninger. Det gør også, at når de begynder at kigge på omdrejningstælleren, så kan de lige pludselig se og lytte, at nu kører motoren højere omdrejninger, tallet er større, og karten kører hurtigere. Så det giver en naturlig refleksion over, hvad sker der, og hvad får man ud af det. Den sidste øvelse, øvelse 3, det er en lidt mere speciel øvelse. Og der kan man arbejde med 3 forskellige apex. Tidlig apex, almindelig apex og sen apex. Man kommer ikke til at køre stærkere af den under øvelsen. Men arbejde med at køre 3 omgange i et sving, hvor køren først kører ind og skal ramme tidlig apex. Så derefter eksempelvis 3 omgange, hvor man rammer almindelig apex. Og så der til sidst, så kører man 3 omgange, hvor man rammer sen apex. Efter det, så kan køren gå tilbage og køre almindeligt igen. Og så har man muligvis flyttet kørens apex-punkter, fordi de kan lige pludselig mærke noget andet ved at have arbejdet med de forskellige apex. Så det gør også, at køren får mulighed for at reflektere over sin egen kørsel. Og hvis grebet ændrer sig, begynder man automatisk også at kan flytte apex-punkterne, så det passer til grebet. En måde at evaluere med sit barn på, det er også at bruge smiley-barometeret. Hvor glad er vi i dag på en skala fra 1 til 10? Det kan børn rigtig godt finde ud af. Og det vil sige, hvor glad er de, men også hvor glad er I som forældre. Så det er en måde at gøre det på. Og der er vi tilbage til trivsel. Har man det godt, er man glad, så udvikler vi os meget mere. Fordi kroppen, den kan godt lide en glad person. Vi er meget mere afslappet, og så sker der så meget mere med udvikling. Så kommer det sportslige med. Så hvis I som forældre har fokus på smiley-ordningen, har fokus på, at børnene skal have det glad, det skal være sjovt, så kommer resultaterne. Så I kan bare slappe af og nyde, at jeres børn de er ude og køre go-kart, og hygge jer med det. Så prøv lige at mærke efter næste gang, I bliver frustreret over, at de ikke kører stærkt nok, eller ikke gør det, som I lige har talt om. Så prøv lige at kigge på, smiler de? Er de glade? Jamen fint, så har I opnået noget, der er vigtigere. Så kommer det andet.